Man kan træne lænderyggen, de lange rygstrækkere, på mange forskellige måder. Den klassiske er ned på maven på gulvet og løft af overkroppen og eventuelt også benene. Hvis man laver den klassiske variation på gulvet, kan man variere med forskellige armbevægelser. Her er 8 i en lille serie. Hæl, løft op med armene i, stilling, diagonal ud, y, stilling, bøj ind, u, stilling, ud i, t, bøjer ind i dobbelt v, underarm ud, dobbelt l, eller l, diagonal bagud, a, op på ryggen, u, og igen, i, y, u, t, w, l, a, og u. Rigtig god fornøjelse.